Når jeg laver et værk, så starter jeg som regel med at være sur. Sur? Ja. Anders Morgenthaler går i lære som kunstner. Hvad er det her? Jamen det er... Du må ikke pille. Nej. Hos nogle af dem, der inspirerer ham mest. Ah ja. Se, det giver. Sådan. Så sidder jeg og flytter rundt på den i timevis. Det bliver virkelig et rigtigt kunstnerprogram, det her, hva'? Det må gerne være et rigtigt kunstnerprogram. Så kæft, hvad du åndssvagt, ikke? Og så sætter vi formen sammen. Er det? Meget distraherende, den der hund bare slikker sine testikler til døde, altså. Kunstnerens lærling, onsdag 22.15 på DRK.